Hvad er det, Jesper? Nu. Goddag. Det her er Dr. Mørks tutorial til, hvordan man får en plastikpose over hovedet. Et vigtigt emne at huske på er at trykke luften ud af plastikposen, inden man begynder. Altså, 58 år. Fortæl du lidt mere af dig ned over ørerne, for eksempel? Når man får den ned over ørerne, er det vigtigt, at man husker på, at det her er et meget fast udspændt legeme. Der er ikke ret meget at gøre med, man skal være meget forsigtig i sin holdemåde. Det var en varm hånd. Det vigtigste i denne her situation er ikke at gå i panik. Nogle folk føler, at de er lukket inde, men det er man jo ikke. Det er friheden selv.